Jeg har god news. Oh my god. Jeg har ikke fortalt det på den her kanal. Jeg skal have en kattekrølling. Jeg skal nok sætte et billede op. Og ved hjørnet. Jeg har allerede en. Og det er en pige. Hun hedder Luna. Men jeg skal så også have en dreng. Ja, han har meget store ører. Og måske skal han hedde nok et. Jeg ved ikke helt endnu. Men der er nok. Jeg ved ikke hvorfor den er der. Der er nok en meget stor chance. Så jeg glæder mig sygt meget. Ja. Han har meget store ører, det er også cute. Han er sådan den vildeste derovre. Vi har været der 2 gange nu, fordi vi kan først få ham den 29. december, fordi vi skal på ferie lige inden vi kan få ham. Så det er sådan lidt sad. Men vi har set 2 sider af ham. Helt stille, han slappede helt af. Bare hvad end han kunne. Og den anden side helt vild. Så det glæder jeg mig virkelig også til. Ja. Ja, så. Den her den er dog okay. Jeg tror ikke, jeg er så meget på, men okay. Jeg vil godt, den der irriteres meget. Og jeg har lyst til at lave en kage. Men ja, jeg glæder mig til det. Og jeg skal nok lave videoer med det. Men vi ses!